gym. Var du klar over, at man kan se, hvilket menneske man er, ud fra at se, hvilken bil man kører i? Nej, det vidste jeg sgu ikke. Det her, det er din bil, ikke? Jo. Volvo V70. Ja. Koksgrå med cremefarvede sæder. Nemlig. Her er et klip med Christian Grav, som er livsstilsekspert. Ja. Og en pokkersko ind af slagsen. Her kommer Christian Grav. Christian Grav er en meget klog mand, for han skriver bøger om mænd og biler. Jeg er en meget klog mand, fordi jeg skriver bøger om mænd og biler. Volvo V70, det er en bil, der signalerer modenhed og ansvarlighed. Vi har at gøre med en mand, der har styr på sit liv. Regningerne er rådet på betalingsservice, der er lagt budget. Jeg er 1000% sikker på, at han har børn og sikkert også en kone. For det her, det er altså ikke bilen, du gider at ankomme til singlefest i. Du kunne lige så godt have en selvlysende hvilesesring på. Når han holder ferie, så tror jeg ikke, han gider at sidde oppe i de andre danskere på et charterhotel. Så hellere drikke rødvin i sit eget sommerhus. Han er en selvsikker mand, som ikke behøver at manifestere sig selv med et tysk bilmærke, som giver en masse prestige og sikkerhed. På bilentusiast-skalaen fra 1 til 10, hvor 1 er en ignorant og 10 det er Torgild Thyring, der vil smide ham ind på et 6-tal. Hvad siger du så? Han skal fyres. Det var den værste gang vås. Er der ikke? Ja, det var det. Mine regninger er bestemt ikke til med PBS og betalingsservice, og jeg har ingen budgetkonto. Jeg har ikke kone og børn. Jeg kan ikke lide rødvin. Jeg elsker charterferier. Altså, det er faktisk det stik modsatte. Der var kun det der med den selvsikre mand. Jeg synes, jeg er temmelig selvsikker, men udover det, så var det rimelig ramt ved siden af. Så er det måske, fordi du har en forkert bil? Eller også er det, fordi det er min mand, der har valgt bilen. Og han er nemlig lige præcis alle de ting der. Er det rigtigt? Og jeg var lige bange for, at Christian Grav rent faktisk skulle fyres. Nej. Men det skal han ikke. Nej, det skal han. Min første bil var jo en Jaguar Daimler V12'er. Kæmpe slæde. Og det kunne han jo så prøve at køre lidt rundt i. Der er nok noget freudiansk, der skal ind over der, som går helt ud i tårne. Ved du, jeg vil sige ud fra din Jaguar, jeg vil sige, at du er en rigtig sød fyr, og jeg hygger mig simpelthen så meget med dig her i Padborg.